Er e-mail og C-drevet nemme arbejdsredskaber for dig, når du skal have noget fra hånden? Og det fungerer jo for det meste fint. Dine kolleger bruger nok også deres e-mail og C-drevet. Men hvad sker der, når der er en, der bliver syg? Eller hvis PC'en pludselig går død? Går arbejdet i stå? Hvis du ændrer din arbejdsrutine bare en smule, bliver der skabt mere værdi til glæde for både dit og andres arbejde. Vi hjælper jer med at arbejde smartere, så I altid ved, hvor alting er, også når der sker noget uforudset. Hvis du digitaliserer dit forløb bare lidt mere, får du samarbejde, jeres forretningsprocesser optimeres, så I får noget fra hånden, også selvom en kollega bliver syg. Kontinuitet. En ny kollega eller medarbejder kommer hurtigt i gang og har adgang til den nødvendige information. Katastrofeforebyggelse. Intet går tabt, selvom der ryger en kop kaffe i tastaturet. Vi hjælper dig med det digitale overblik i hverdagen. Inopi forbinder mennesker digitalt.